Det er jo tid til at lave noget brændende. Vi kan jo ikke nøjes med bare at gå og lave sjov. Kommer også noget hårdt arbejde. Jeg kan jo lave en lille review af den her. Borel 21. Jeg er ikke helt vild med den. Det er den almindelige klinge. I kan jo se, hvad der sker. Ja, ja, den fungerer der. Enten så er det bare mig, der ikke kan finde ud af save, eller så er der noget galt med saven. Og jeg tror mest i saven. I don't know. I think it's the saw. Og det bliver koldt i aften. Så der skal brænde. Der er måske nogen, der kan give mig et godt tips til at bruge det her sav. Dårlig kondi. Jeg er ikke vild med det. One more. Så har vi brændet nok til i aften. Så nu skal det bare kløves. Og når jeg kløver, så har jeg jo lært, at man ikke skal have sin hånd i nærheden der, hvor man kløver. Selvom den ikke var i nærheden der, hvor jeg kløvede, så kan man stadig ramme sin finger eller sin hånd. Så hvad gør man? Man tager en pind og holder med. Ja, men så skal jeg vise dig, hvordan man ikke kløver brænde. Kløver brænde, det gør man ikke sådan her. Holder og slår. Så vi tager en god lang pind her, og så holder vi den. Og så kan vi bare køre på der, ikke? Og det er også lidt dumt og ligge på knæ der, for øksen kan fortsætte ind. Det er klart, når man ligger ned sådan her, og så øksen fortsætter, så kan den røge ind i benet. Og man kan ligge den ned sådan her, og kløve det sådan her, men den er ikke særlig god, den der. Så op og stå. Og have frit op over hovedet. Nogenlunde. De her, de er jo ikke svære at kløve. Andet som der er nogle af dem, der har nogle knaster i. Så ikke skal stå og mangle brænde, hvis jeg skal lave vand i morgen tidlig. Hvad jeg normalt ikke gør. Men det er koldt i morgen, ved jeg i hvert fald. Åh, der var en god optænding der. Der laver jeg lige nogle flere af til sidst. Der var en
god en der også. Det var jo ikke så slemt. Skal vi se, om vi kan lave det sidste, uden at komme til skade på kamera. Så kan jeg det mindste se, hvad jeg laver forkert jo. Jamen, så har jeg vist, hvordan man skal kløve brænde, uden at komme til skade i hvert fald. Puha. Ja, men så skal vi bare tænde op. Jeg har jo sådan en optændingsfilter med. Jeg har noget her, liggende, der er lidt tykkere end selve optændingen. Og endnu tykkere, og så kommer det jo bare det her over, ikke? Tænder den her, så det kommer lidt gang i det. Og nu er der ingen vind. Lægger den ned i. Og den lige falder lidt til ro. Så har jeg jo de her små pinde, som jeg bare føder med. Stille og roligt. Græn, det brænder jo altid hurtigt, hvis ellers det er tørt. Det knækker. Er det tørt? Så det er det bare lige så stille og roligt. Så den er blød, så den er heller ikke tør. Den knækker. Og så lige så stille og roligt. Og så bliver der jo en lille optændingsbål her. En lidt sådan bedre pind på, ikke? Og nogle tykkere bål. Stille og roligt pyramide. Og lad lige, så man ikke kvæler det. Og så kan man lægge en par stykker her ud siden, til ligesom at lægge noget på tværs. Så kan man lægge noget på tværs, uden at man presser bålet ned. Altid en god idé. Så kan det bare have lidt tid. Igen. Det brænder hurtigt, men det tænder også nemt. Fint lille bål, vi har lavet her. Så kan man jo bygge op igen på den anden vej her. Og så ligge på tværs den anden vej. Man får sådan ligesom en stable det op, hvor det så brænder igennem, når det er varmt. Så man får en god, solid base, der gløder til at lave mad på. Går det vel af det ind i midten også, sådan der. Så nu har vi et godt basebål, som passer sig selv. Der er godt gang i det. Så simpelt er det at lave et bål. Start med en lille. Lad det fungere. Byg en lille smule op med lidt tykkere, lidt tykkere, lidt tykkere. Så skal der laves mad igen. Så er der aftensmadstid, jo. Vi spiser det tidligere i aften. Og så vi kan komme ordentligt tid i seng. Vi skal jo tidligt op.